Her er en mundtlig gennemgang af projektopgaven. I den første del, der handler det om placering af et rensningsanlæg. Så vi har tre byer, A, B og C. Og så er der en å, der løber igennem her, gennem C. Og så skal rensningsanlægget placeres her et eller andet sted langs med åen. Og spørgsmålet er, hvor skal det placeres? Sådan er afstanden fra rensningsanlægget til de enkelte byer bliver kortest muligt, altså det vil sige, at rørlængden her, den samlede rørlængde, skal være mindst mulig. Vi skal altså finde et udtryk for den samlede rørlængde, men det er jo de her afstande fra A til R, fra B til R og fra C til R. Og i opgaveteksten, der foreslår de faktisk, at vi kalder afstanden her fra by C til rensningsanlægget for X. Så det noterer jeg lige. Så afstanden fra C til R, den kalder vi for X. Så skal vi have fat i en af de andre afstande. Vi kan for eksempel slå ned på den her. Jeg indfører lige nogle betegnelser her. Hvis nu jeg kalder det punkt hernede for D, så lægger jeg også lige mærke til, at der er en ret vinkel her. Åen og vejen mellem A og B danner en ret vinkel. Jeg skal have fat i den her afstand, men vi kan se, at det her det er jo faktisk hypotenusen i en retvinklet trekant ARD, hvor vi kender den ene katete, så kender vi godt nok ikke den anden katete, men den kan vi udtrykke ud fra x. Hvis nu vi får brug for afstanden her fra C til D, så hvis nu jeg kalder den for H, så den her samlede afstand fra C til D, den kalder jeg lige for H. H for højde. Så kan jeg jo regne H ud, ved at se på den her retvinklede trekant med hypotenusen 5 km og den ene katete 3 km, og så skal jeg beregne den sidste katete, som jo så bliver H. Så det kan jeg jo lige notere mig, at H i anden plus 3 i anden må være lige med 5 i anden. Og det er jo en simpel ligning, som vi kan løse hurtigt, og det viser sig, at højden den er 4. Så der er altså 4 km fra by C, og så herned til det her punkt, jeg har kaldt for D. Men det må jo betyde, at afstanden fra R til D, altså den her afstand, den må jo så være hele afstanden fra C til D minus den her stykke, som er x. Så det må altså være h minus x. Og nu har jeg lige fundet ud af, at h er 4, så det kan jeg lige så godt lige skrive. H minus 4, eller 4 minus x. 4 minus x, sådan. Kan jeg lige prøve at viske lidt her. Jeg visker det her ud, så kan jeg lige skrive 4 minus x. Sådan. Og så kan jeg begynde at regne i trekant ARD. Fordi det var jo her, jeg gerne ville have et udtryk for hypotenusen. Så A er i anden, jeg bruger Pythagoras sætning igen, det er hypotenusen, så den skal være lige med summen af kateternes kvadrater, det vil sige, det er 3 i anden plus 4 minus x i anden. Og hvis jeg uddrager kvadratroden på begge sider, så får jeg, at afstanden fra A til R,
den er lige med 3 i anden. Det er jo 9 plus 4 minus x i anden. Sådan. Så nu har jeg altså afstanden fra by C til rensningsanlægget. Jeg har afstanden fra by A til rensningsanlægget. Så mangler jeg sådan set bare den sidste afstand, nemlig fra by B til rensningsanlægget. Men der kan jeg igen bruge at regne i en retvinklet trekant, fordi den retvinklet trekant, vi har liggende her, der kender vi, eller vi har i hvert fald et udtryk for de to kateter, og skal beregne hypotenusen, som så er afstanden fra B til R. Så den kan jeg jo lige skrive op. Fra B til R i anden. Det må være 4 i anden plus 4 minus x i anden. Og det betyder så, at afstanden BR må være kvadratroden af det samme 4 i anden, det er 16, plus 4 minus x i anden. Jeg kunne godt regne det her, den her kvadratparentes ud, men jeg kan også bare lade den stå. Så nu har vi altså et udtryk for alle tre afstande ind til rensningsanlægget her, og så skal vi jo så bare lægge dem sammen. Og der kunne vi jo så lave os en ny, eller en funktion, der udtrykker længden, og den kan vi jo så kalde for L af x, altså L for længde. Så den samlede længde må altså være afstanden til by C plus afstanden til by A, som var kvadratroden af 9 plus 4 minus x i anden, plus afstanden til by B, som var 16, kvadratroden af 16 plus 4 minus x i anden. Sådan. Og nu har vi et udtryk, som vi kan regne på. Vi skal finde ud af, den samlede længde her, den skal være mindst mulig. Det vil sige, at vi skal differentiere den og finde ud af, hvor er differentialkoefficienten 0 henne. Og så finde ud af, hvor er der så et minimum henne. Her har jeg tastet funktionen ind i Inspire, og så skal vi så finde den afledede funktion. Og så bestemmer vi jo så mulige minimum- og maksimumsteder ved at løse ligningen, den afledede funktion lige med 0, altså lm af x lige med 0. Og der er kun én løsning, x lige med cirka 2, og så kan vi jo så tegne en monotonilinje. Tegne her. Så nu ved jeg altså, at i x lige med 2, der er der er funktionen L af x, eller L mærke af x, den afledte funktion, den er 0 her. Så skal jeg jo så finde ud af, hvad er foretegnet for den afledte funktion på begge sider af 2, for at være sikker på, at det er et minimum, jeg har fundet her. Og så beregner jeg så for eksempel den afledte funktionsværdi i 1 og i 3. Så det har jeg her. Og det viser sig altså, at i 1 har vi en negativ differentialkoefficient, og i 3 har vi en positiv differentialkoefficient. Så der skal altså stå minus og plus. Og det betyder, at funktionen L af x, den forløber altså på den her måde. Den er aftagende, og så er den voksende efter 2. Og det betyder jo, at det er et minimum, vi har fået fat i. Og hvis vi skal finde den mindste rørlængde, så kan vi jo så regne minimumsværdien ud ved at indsætte 2 i udtrykket for den samlede rørlængde. Og gør vi det, så får vi, at det er lidt over 10 km. Så det var den første del.
I del 2 handler det om at etablere en cykelsti imellem byerne A og C. Og det kunne man selvfølgelig godt gøre direkte her, der er 5 km imellem, så kunne man etablere den her. Men der er det ved det, at det er billigere at etablere cykelsti langs med en eksisterende vej. Og der er faktisk en vej her fra A til B. Så det kunne nok godt betale sig at lade cykelstien starte med at forløbe lidt her langs med vejen, og så derefter dreje op igennem markerne til by C. Så spørgsmålet er, hvor langt skal man lade cykelstien forløbe her langs med landevejen, inden man drejer op, for at prisen, den samlede pris, bliver mindst mulig. Og vi får oplyst, at det koster 3 millioner kroner per kilometer at etablere cykelstien her langs med vejen, mens det koster 12 millioner kroner per kilometer at etablere cykelstien her igennem markerne. Så vi skal altså have et udtryk for, hvor lang cykelstien er her, eller for vi skal faktisk have et udtryk for den samlede pris af cykelstien her. Ja. Prisen for den del af cykelstien, der ligger langs med landevejen, ja, det må jo være x, hvis vi kalder længden her. X, det foreslår de i opgaven i hvert fald. X kilometer langs landevejen, og prisen per kilometer cykelsti langs landevejen er 3 millioner kroner. Så må den samlede pris for cykelstien langs med landevejen jo være 3 millioner kroner gange x. Så det må være 3x. I millioner kroner. Så skal vi have fundet ud af, hvad koster så prisen, eller hvad koster så cykelstien, der forløber her hen over markerne. Og vi skal altså finde ud af, hvor langt er der her hen over markerne. Og der kan vi jo se, hvis vi nu kigger på den her retvinklede trekant. Vi havde jo lige før beregnet, at højden her, den er 4 km. Det var en retvinklet trekant, vi havde her. Og hvis nu jeg lige kunne finde ud af, hvor langt er der her. Det punkt der, det kaldte vi D lige før. Hele vejen fra A til D er der 3 km, og den første del af cykelstien, den var x lang, så det må være 3 minus x, så har vi afstanden her. Så hvis nu vi gerne vil regne længden af den her størrelse ud, som jo er hypotenuse i en retvinklet trekant, hvor kateten, den ene katete er 4, og den anden er 3 minus x, så kan jeg jo udtrykke det her som så jeg har altså, at længden der, hvad skal jeg kalde den? Jeg skal kalde den et eller andet. Jeg kan kalde den for M. M for mark. Så afstanden hen over marken i anden, det er hypotenusen i anden, er lig med 4 i anden plus 3 minus x i anden. Så længden af m, det må så være kvadratroden af 16 plus 3 minus x i anden. Sådan. Der står plus der. Ja. Nå, så kan vi udtrykke den samlede, eller prisen for cykelstien over markerne, fordi det må jo så være afstanden her m gange prisen for at etablere 1 km cykelsti over marken, og det var jo 12 millioner kroner. Sådan. Og hvad var det, vi har lige regnet m ud? Så det er kvadratroden af
16 plus 3 minus x i anden, og det hele ganget med 12. Gange med 12. Sådan der. Og det er millioner kroner. Så nu kan jeg udtrykke den samlede pris for cykelstien. Det kan jeg jo kalde for P. Den afhænger af x. Den er så prisen for det første stykke cykelsti langs med landevejen, som jo altså er 3x, plus prisen for det næste stykke cykelsti hen over markerne, som var 12 gange kvadratroden af 16 plus 3 minus x i anden. Sådan. Og så er jeg klar til at kigge på den her prisfunktion på samme måde, som jeg før kiggede på den samlede rørlængde. Så jeg putter det hele ind i en spejer og regner. Ja, det har jeg så gjort her. Jeg har defineret prisfunktionen her, p af x, og så har jeg differentieret den og kalder den afledte funktion for pm, for p-mærke. Og nu skal jeg så finde ud af, hvornår er prisen lavest. Det vil sige, at jeg skal finde et minimum for prisfunktionen. Og for at finde minimum eller maksimum, så skal jeg altså bestemme de steder, hvor den afledte funktion er 0. Fordi det er der, hvor tangenthældningen er 0. Det er der, hvor jeg ved, at funktionen har enten et maksimum eller et minimum, eller eventuelt en vandret vendetangent. Nå, men jeg løser ligningen, den afledte funktion, lige med 0. Og den viser sig at være 0, der hvor x er 1,967 osv. Så nu kan jeg altså tegne en monotonilinje her, hvor jeg indsætter x lige med 1,97, og i det punkt, der er differentialkvotienten 0. Og så skal jeg bare lige regne ud, hvad er fortegnet for differentialkvotienten til venstre og til højre for x lige med 1,97. Så jeg har for eksempel valgt at indsætte 1,5 i den afledte funktion, og det giver et negativt tal, så derfor så er p-mærke altså negativ på venstre side. Og hvis jeg indsætter et tal, der er større end 1,97, for eksempel 2, i den afledte funktion, så får jeg noget positivt. Så derfor kan jeg konkludere, at funktionen p, den er altså aftagende frem til 1,97, og så er den voksende derefter. Så det er altså et minimum, vi har her for x lige med 1,97. Og minimumsværdien kan jeg få ved at indsætte 1,97 i prisfunktionen heroppe. Og gør jeg det, så får jeg 55,5, det vil sige, at den billigste cykelsti, den skal altså følge vejen ca. 2 km. 1,97, det er ca. 2 km. Og så vil prisen være 55,5 millioner kroner. Hvis man i stedet havde taget den direkte vej mellem byerne, så ville det jo svare til, at x var 0, så ville cykelstien have kostet 60 millioner kroner. Ja, der var et par ekstra spørgsmål, dem overlader jeg til jer selv. Den sidste del af opgaven handler om, hvor en mobilmast skal placeres. Vi får at vide, at den skal placeres langs med vejen mellem byerne A og B. Men spørgsmålet er, hvor det skal være. Fordi det er sådan, at gennemsnittet af kvadraterne på borgernes afstand til masten skal blive mindst muligt. Uha, det var en sætning, der er lidt svær at forstå. Vi kan jo lige se på kvadratet på afstanden. Kvadratet på afstanden, der menes afstanden i anden. Og det er altså hver enkelt borgers afstand i anden til masten, der skal findes, og de skal alle sammen lægges sammen, og så skal vi finde gennemsnittet, det vil sige, at vi skal dividere med antallet af borgere. Så det er det, vi gør. Så nu skal vi altså have placeret mobilmasten et eller andet sted her på vejen langs med vejen mellem A og B. Putter jeg den herhen. Vi skal minimere gennemsnittet af
borgernes afstand til mobilmasten kvadreret. Det vil sige, at vi har i hvert fald brug for at finde ud af, hvor langt, altså hvad er afstanden fra de tre byer og så hen til mobilmasten. Så det kan vi jo lige starte med at finde ud af. Afstanden fra by A til M, den kan vi jo kalde for x. Lad os gøre det. Så vi kalder altså den her afstand for x. Der er altså x kilometer fra by A til mobilmasten. Hvor langt er der så fra by B til mobilmasten? Ja, altså hele afstanden her mellem byerne A og B, den er jo 3 plus 4 kilometer. Der er altså 7 kilometer imellem by A og B. Og hvis vi placerer masten x kilometer fra by A, jamen så er det jo 7 minus x. Minus x kilometer fra by B. Sådan må det være, ikke? Så hvis vi har x kilometer her, den samlede længde er 7, så må det være 7 minus x kilometer, der er her. Så mangler vi at bestemme afstanden til by C. Den her. Men den kan vi jo regne i en retvinklet trekant her. Så vi kalder det her punkt ved, hvor åen den krydser vejen mellem A og B. Det kalder jeg for D. Så har vi jo en retvinklet trekant her. Ikke? C, D, M. Det er en retvinklet trekant. Og jeg har jo før regnet ud, at højden i den her trekant den er 4 km. Så skal jeg bare have fundet ud af, hvor langt er der her mellem D og M? Altså det her stykke mellem D og M. Ja, så kan vi sige, altså fra A til M er der jo x kilometer. Jeg kan lige skrive den hernede. Er der jo x kilometer. Og hvis jeg så trækker de 3 kilometer, der er fra A til D fra, så må jeg jo finde afstanden fra D til M. Ikke? Altså hele vejen her fra A til M er der x kilometer. Fra A til D er der 3 kilometer. Så må der være x minus 3 kilometer mellem D og M. Og så har jeg en retvinklet trekant, hvor jeg har udtrykt de to katetelængder ved hjælp af x, og så skal jeg finde hypotenusen. Og det må jo betyde, at kan I se D? Nej, CM. Afstanden fra C til mobilmasten i anden må så være 4 i anden plus x minus 3 i anden. Sådan. Og hvis jeg reducerer lidt på det, så får jeg alt i alt, at det er x i anden minus 6x. Oh. 6x plus 25. Det kan I selv lige kontrollere. Men man kan reducere det til det her. Okay, så har vi styr på alle afstandene. Nu skal vi så til at udtrykke den gennemsnittet af kvadraterne på afstandene. Og hver borger i by A har altså afstanden x hen til mobilmasten. Og kvadratet på afstanden må så være x i anden. Ikke? Kvadratet, det var det med i, det betyder bare i anden. Og så skal vi have, hvor mange indbyggere er der egentlig i by A? Jamen, dem er der 400 af, så det er altså 400 gange x i anden. Så har vi samlet op på alle borgerne i by A. Så kommer vi til by B. Afstanden til masten fra by B, den er 7 minus x. Det var det, vi fandt her. Så det må være 7 minus x. Og
Og kvadratet på afstanden, det er så 7 minus x i anden. Og hvor mange borgere er der i by B? Dem er der 800 af, så det er 800 gange den der, det der kvadrat. Plus, og så skal vi lige have by C med os. Der har vi afstanden, det var den vi lige fik skrevet op her. Det var x i anden minus 6x plus 25, det er afstanden. Og det er faktisk afstandens kvadrat. Jeg tog jo aldrig kvadratroden, så det er afstanden i anden. Og hvor mange indbyggere var der i den by? Der var 1000, så det er altså 1000 gange. Så nu har vi altså lagt, for hver enkelt borger i by A, B og C, så har vi nu lagt borgerens kvadrat på afstanden hen til mobilmasten sammen. Og nu skal vi så finde gennemsnittet, det vil sige, at vi skal dividere med antallet af borgere i alt. Og hvor mange er der i alt? Jamen, der er jo 400 plus 800 plus 1000. Så det er det her udtryk, der skal minimeres. Så det er det, jeg putter ind i Inspire og finder minimum for. Ja, så her har jeg mit udtryk. Jeg har kaldt funktionen for g. Så g af x betegner altså gennemsnittet af kvadraterne på borgernes afstand til mobilmasten. Og nu skal jeg så differentiere funktionen og finde ud af, hvornår er differentialkoefficienten 0. Det finder jeg ud af, at det er den cirka, når x er lig med 4, eller mere 3,9. Og så skulle jeg jo så lige tjekke efter, at det også er et minimum, det vil sige tegne monotonilinjer og alt det her, det overlader jeg til jer selv, det viser sig, at det er et minimum. Og vi kan derfor konkludere, at mobilmasten skal placeres 3,9 km fra A langs med vejen mellem A og B. Ja, det var det.